Vi har fanget Jørgen Ulbjerg Tjener for FB, efter I har vundet 3-0 på udebane over Dragør. Hvad har du at sige til kampen? Ja, yeah, jeg synes, vi kommer ud med god respekt for Dragør. Der er leveret to gode kampe her i starten af sæsonen, så vi vidste godt, det var en svær modstander. Så vi var utroligt tændte, og det kan man se igennem alle 90 minutter. Vi har måske 10 minutter omkring det 70. 20. minut, hvor vi måske går lidt ned, og de får lidt mere spil, men der fører vi så også 3-0. Så jeg synes, vi spiller en blændende kamp, og vi er virkelig på vej fremad nu. Det ser fornuftigt ud. Ja, nu er vi tre kampe henne i forsæsonen. Hvordan blev betegnet jeres start her på forsæsonen? Jamen, to udebanekampe og en enkelt hjemme og 7 point, og kun lukket et enkelt mål ind, det må man jo sige er godkendt. Vi kunne selvfølgelig godt have tænkt os 9, men det blev det ikke til, og det var nok også meget fortjent, at vi ikke fik alle tre udkommer. Men fint, vi er godt tilfredse, og nu har vi en kamp mod Unionen her på mandag, som vi glæder os sindssygt meget til, som i hvert fald bliver rigtig, rigtig spændende. Bliver den her definerende for resten af jeres forårssæson? Det sagde jeg til drengene, at det blev den her Dragør-kamp her. Det var den, jeg synes, der var den absolut vigtigste. Fordi nu er vi i gang, og nu har vi de her 7 point. Og når vi først har taget de her gode skridt her i starten, så føler jeg også lidt, at så har vi de her... Så de næste kamp, jamen, der ligger vi der, hvor vi skal. Måske lidt på baghjul, og kan være lidt med omkring det der er morsomt. Og så tror jeg nok, at gejsten og viljen giver sig selv der. Så det var en sindssygt vigtig sejr, den her, synes jeg. Jamen, mange tak for det. Ja, selv tak. Super.